Mit navn er Stephanie. Jeg er 30 år gammel. Jeg har været ansat her ved NC Nielsen siden juni 2022. Og jeg har min dagliggang oppe i salgsafdelingen, hvor jeg er en del af backoffice-teamet. Det bedste ved mit arbejde, det er de gode kollegaer, jeg har. Vi er gode til at hjælpe hinanden som team, og vi er gode til at være sociale med hinanden hen over bordene. Men det bedste ved mit arbejde, det er helt sikkert, at mine kollegaer har forståelse for, at man har små børn. Min sjoveste oplevelse, det er helt klart at have været med mine kollegaer ude at spise efter sælgermøde, hvor man har været social med hinanden på en helt anden måde og kunne hygge sig og dele sjove historier. Da jeg var yngre, der drømte jeg om at blive dyrepasser. Men da jeg blev ældre, var det ikke lige det, jeg ville alligevel. Så jeg er blevet uddannet kontorassistent med speciale i administration, som så var med til at føre til, at jeg søgte arbejde herude. Hvis du overvejer at søge job ude ved NC Nielsen, kan jeg helt klart anbefale det. Man har det rigtig godt herude. Vi arbejder godt i teams, og cheferne er rigtig gode til at sætte pris på, hvad det er, man laver. Udover det er de gode til at holde nogle rigtig gode og flotte store arrangementer for os, som sommerfester og julefrokoster.